Monolog med universet. Lidt tapas til dit hjerte. Goddag, vi er den, der kaldes Mølin. Vi er ikke den mølling, der er kendt for historiebøgerne med ridderen på grunde Men vi er en sammensluttet bevidsthedsgruppe, der arbejder med menneskeheden angående at genfinde deres magi eller energi. Man kunne også kalde os multidimensionel væsen, men der er ikke et væsen, bare multidimensionel energi. Vi starter på det her fantastiske projekt. Vi har overtalt vores mand, vi snakker igennem eller mediet, må vi hellere sige. Det kan være, at han bliver fornærmet, hvis han mener, at vi er hans partner. Men nogle gange ser vi det her partnerskab. Vi har efterlyst et stykke tid, om vi kunne få lov til at lave det, der hedder monolog med universet, i stedet for dialog. Fordi vi har en masse gode ting, vi gerne vil fortælle jer, og nogle gange, når det går i dialog med universet, så trækker tiden ud, og så bliver tiden noget længere, så mange mennesker ikke har tid til. Altså, tid er en illusion, hvor vi kommer fra, men det er det ikke i den verden, hvor du er. Så derved vil vi gerne lave nogle små tapasretter, altså nogle korte monologer med direkte viden i forholdsvis kort tid, som du kan lytte til, men de kommer lidt oftere. Et af de spørgsmål, vi har haft mange gange, angående, hvem er Møllinggruppen? gruppen Mølling har vi valgt at tage, fordi det er taget på baggrund af den troldmand eller alkymist, der var tilbage i Avalon, nemlig troldmanden Merlin. Grunden til, at vi bruger ordet Merlin, det er, fordi vi elsker at arbejde med magien, nemlig det med at løfte jeres energi, så I kan se magien i jer selv, hvordan I er fantastiske væsner, i stedet for hele tiden tro på jeres begrænsninger. Og det er også det, vi arbejder med, når vi arbejder med jer en til en i private sessioner. Denne her serie vil komme ud vi tør ikke at sige, hvor tit har vi lovet manden, men vi vil i hvert fald presse manden til, at det kommer ud jævnligt med nogle små appetit tabas retter i, hvordan din bevidsthed kan vokse op til en større bevidsthed om magien i dit liv. Udover det, så er vi på nuværende tidspunkt 2017 sjæle, det vil sige, at vi er en kollektiv bevidsthedsgruppe. Når vi siger, at vi er en kollektiv bevidsthedsgruppe, der arbejder med magi, så betyder det, at der er nogen, der har været inkarneret, nogen er inkarneret, hvor vi arbejder med deres højre sjæl i selve vores gruppe, og så er der nogen, der ikke er inkarneret, og der er også nogen fra englehierarkiet, altså uden for dimensionsopbygningen. Men alt det her kommer vi meget, meget mere igennem, igennem alle de her små afsnit, hvordan vi beskriver vores liv, vores verden, at vi ikke bare sidder på en sky og dømmer, ja, eller lærer. Lad os underholde af jeres kampe, men vi er her for at assistere og hjælpe, hvis I ønsker et bedre tilgang til jeres liv og jeres verden. Vi er her absolut ikke for at vurdere eller dømme. Vi er her for at observere, og det er også det, vi bærer dig om. Hvis du er observeret igennem livet, så vil dit liv være meget, meget mere i flow, i stedet for at du tager ting personligt og gør ting sværere. Så denne her skal du se som en lille appetitvækker til, at komme ind og få et pusterum, et frikvarter fra en travl hverdag, hvor dit mentale jeg og dit ubevidste jeg kan få lov til at få lidt inspiration. Glæder os til at få lov til at inspirere jer. Tak fordi du lyttede med. Hvis du kunne lide befæen, så del den gerne med andre.